Ja, vi har barnpige til Bijou i dag. Og Bijou er mor til Ibi. Og de begge to er i løb. Så Rufus han er i heaven. Ej, det er godt, Dubi. Du kan godt. En gammel trold. Hvordan kommer hun så tilbage? Står hun deroppe. Det er dybt nok, siger de. Ah. Så. Rufus ikke har noget af. Nej. Det gider du ikke, det der dreng, vel? Nu skal I jo ikke gå for langt væk. Okay. Kom, Rufus. Så går vi. Vi går den her vej. Nej, det gjorde du. Du gik den der vej. Ja. Okay. Så skal jeg lige igennem her. Der er så mange vilde brombær. Så, og dem snubler man i. Sådan der. Oj. Du var næsten lige nede at svømme. Du er sådan en lavben. Oh my god. Det var godt, Bijou. Det var godt. Dygtig. Ja. Yeah. Du er så glad. Ja. Yeah. Åh, oh, Gud, ja. Er lige noget, det var twist? Det gør jeg. Det er
Christina og Oliver Tvist. Ja, der skal afmærkes over det hele. Ja, ja, de løb begge to. Ja, de er helt åndssvagt. Det er godt at komme til ud og gå tur med drengene. Ja. Det bliver en spændende tur med drengene. Hold nu kæft, de glæder sig. De ved det selvfølgelig ikke nu, men nøj, det bliver en sjov tur. Sådan to tøser der har været ude og afmærke sig med at løbe. Hold nu op, drenge. Det bliver godt. Så må vi se, om vores indkaldte virker. Ja.